skoler og daginstitutioner. Med inspiration fra hjemlandet gæstede hun i dag børnene i Skjoldhøj ved Århus, der som de første har afprøvet de australske idéer. Der var fornemt besøg i børneinstitutionerne i Skjoldhøj lidt uden for Århus i dag. På institutionerne har de siden februar deltaget i projekt Fri for Mobning, som kronprinsessen er protektor for. Jeg har altid haft svært med at se en person stå udenfor og kigge ind. En person, som er udelukket fra fællesskab. Nu kom hun for at følge op på, hvordan det går. Og hvad betyder det at være en god kammerat? Det er at hjælpe hinanden, og hvis der er nogen, der ikke har nogen at lege hen i frikvarteret. Lad være med at drille, lad være med at sove. Projekt Fri for Mobning er et pilotprojekt, der som noget helt nyt sætter ind over for mobningen allerede i 3-årsalderen. Det vi tror på med det her projekt, det er, at starter man helt tidligt med små børn, som vi har set det i dag i børnehaven, og giver dem i alt, hvad de tænker, den måde, de omgås på, de her værdier, der hedder tolerance, respekt, omsorg og mod, så tror vi på, at mobning bliver utænkelig. Den, man rører ved, sårer man ikke, og derfor er massage et af de redskaber, som pædagogerne har taget i brug for at få børnene til at yde omsorg over for hinanden. Effekten af indsatsen vil først blive målt ved udgangen af 2008, men allerede nu føler pædagogerne, at de er godt på vej. Det kan vi mærke, at de kommer selv og fortæller, at jeg hjalp min gode ven forleden dag, og det bliver han faktisk glad for, og de kommer også og fortæller os, når de har hjulpet nogen, for eksempel på legepladsen. Det var dog ikke kun mobning, der optog børnene i institutionerne i Skjoldhøj i dag. Ja. Er det ikke rigtigt? Du bliver snart ordning. Jeg tror, det går lidt tidligt nu. Ja, 1. august næste år bevæger Fri for Mobberiprojektet sig ind i folkeskolen, der starter de små, vi mødte i indslaget her, nemlig i børnehaveklassen.